Hallo, mit navn er Kasper, og jeg har så lavet et arbejde her. Jeg og min medhjælper er lige her. Okay, godt. Og nu skal vi simpelthen lave noget. Vi har blandet noget sammen, og så vil vi hælde i fra helt herovre i hjørnet af, hvor han er ved at hælde i. Så vil det flyde. Ikke endnu. Nu har han startet. Så vil det flyde. Og herud, og så vil vi se, om den kan få proppen ud. Og så vil den se, om den kan ramme herned i. Er I klar på det? Okay. Så begynder vi. Han går i gang med at hælde i. Se her. Første ingrediens, jeg putter i. Hvad var det? Det var øl. Nu tager vi Bondsvakkervand. Og det er normalt vand. Det er faktisk ikke almindelig øl, det der. Det er faktisk, så putter vi vand i nu. Det er faktisk øl med vand, med cola og kakao. Nu er det lidt for langt. Nu håber vi, det kan lykkes, som ikke ud. Og det er altid godt at gøre sådan her. Du lukker dine steder her, så vandet ikke skulle rende ud igen. Det er en virkelig god idé. Okay. Så vandet ikke render ud på jer. Se, nu vil vandet ikke rende ud. Fordi nu har jeg sejlet det sådan, at det ikke kan komme ud. Vi håber, det ikke vil regne ud. Okay. Som I kan se. Yder på ekstra tape på. Godt. Se. Nu holder jeg boksen op. Går den ned. Hvis vi kan få det til at lykkes. Fuck. Undskyld. Det var ikke med vilje. Så er det hele i der. Så det til lige. Kasse, hjælp mig. Og vi må nok hellere stoppe lige nu. For vi ved aldrig, hvad der er lige at ske. Og vandet ryger ud til siderne af. Rører der vand ud? Det tror jeg ikke. Jo, det går i gang med at rende lidt ud af. Hey. Øjeblik. Det er totalt kaos lige nu. Øjeblik. Det er totalt kaos. Det er dråber totalt. Så kan du lære det. Han er så sjov, han ikke har. Skraldespanden. Projektet er ødelagt. Er han ikke dum eller hvad? Isn't he so stupid? Tag det væk. Smid det i skraldespanden. Look at me, I'm a Viking. I'm a Viking. Yeah. Okay, og det var Kasper Og Santa Black. Sponsoreret den her film. Jeg håber I kan lide den. Adios. Sponsoreret af Kasper og Santa Black. Adios, amigos. Kan jeg så sige, sponsoreret af Kasper og Santa Black.